sammen, og velkommen til den video. I dag så har jeg læst på titlen, at vi skal lave, hvordan man laver en pizza på det. Så det skal jeg bruge tomatpuré, der dufter dejligt af tomat. Det er fyldt, I nu vil bruge. Jeg bruger pepperoni. Anbefales meget at bruge pepperoni, det er rigtig godt. Jeg har lavet det her før. Noget ost. Jeg har bare taget en billig mozzarellaost. Og et ost til madlavning står der på den. Og så toastbrød. Der har jeg bare taget gamle mølle club sandwich. Det er jo meget fint. Tilsæt tomatpuré oven på jeres toastbrød. Så smør det ud, så det har det her resultat. Tilsæt ost, så det får det her resultat. Og derefter tilsætter jeg så jeres pepperoni her, eller jeres fyld, det som I nu har valgt. Så det gør jeg lige nu. Tilsæt der. Og så ellers bare i ovnen, til du selv synes, resultatet ser okay godt ud. Men husk nu, kun når du, lige præcis dig, der ser med, når du synes, dit resultat ser okay ud, så tager du dem bare ud af ovnen igen. Men ja, nu vil jeg bare lige klippe, og så har jeg resultatet, mens de har været i ovnen, og smager på dem. Så klip. Glem det at sige, at ovnen skal være på 180 grader, og den skal være der, indtil du selv synes, det er færdigt. Det var bare lige en update, så nu får jeg se resultatet. Nu er den så færdig, og resultatet skulle gerne se nogenlunde sådan her ud. Ikke præcis sådan her, men nogenlunde sådan her ud. Ellers så er der noget gået roligt galt for jer, fordi at det her, det er altså min pizza på det. Jeg har smagt det før, så velkommen til sagen. $12. Det var fucking godt. Men ikke for meget spisning. Det vil jeg bare gerne sige, I må meget gerne huske at like, subscribe, del, kommenter, abonnere. Følg mig på de sociale medier. Det står nede i beskrivelsen, hvad jeg hedder. Ikke linket, men det står nede i beskrivelsen, hvad jeg hedder. Og så må meget gerne huske at subscribe til min anden gaming profil. Det er sammen med min fætter. Den står også nede i beskrivelsen, hvis I kunne tænke at tjekke den ud. Så ellers, så ses vi bare. Farvel.